Goddag og velkommen til Junior Brothers. I dag har vi valgt at sparke vores første challenge i gang. Og hvilken challenge er det? Det er, hvem der kan spise en majskolbe hurtigst. Fucking mig, mand. Sådan som det går ud på, der er nogle regler. Nej, det er det faktisk ikke. Det går ud på, det er at spise den her majskolbe hurtigst. Og der er selvfølgelig nogle metoder, der er hurtigere end andre, og det får vi se lige om lidt, ikke? Jeg tænker bare, at vi lige ser... jeg viser min. Ja. Er du klar? Jeg er klar. Bum. Smør. Jeg har tænkt mig at smøre min majskolbe ind i smør. All nasty. Okay. Det vinder. Men Jeg ved allerede, hvad jeg tager. Jeg glæder mig. er klar til at se min metode, hva'? Okay. Det er min metode til at spise. Okay, jeg vil gerne lige sige det der, det er snyd. Der er ikke nogen regler i det her spil. Skal vi komme i gang eller hvad? Vi tæller ned på 3, Men og så ser vi. jeg skal lige smøre min. Ja, han får en lille fordel i at smøre sin ind først. Skifter vi lige magasin her. Er du klar? Det er godt nu. Er du klar? 3, 2, 1. Nej, den er ikke færdig. Er den ikke godkendt? Nej. Og så skal jeg det her. Wow, det der, det er færdigt. Nej, det her er færdigt. Skal vi lige måle her? Tror vi får nogle vinder. Nej, der er nogle uenigheder. Det her det er hans, den er overhovedet ikke spist. Og det er min. Prøv at se. Vi er en uafgjort. Nej. Vinderen skylder kage. Nej, hold nu op. Is. Den blev uafgjort. Overhovedet ikke. Ja. Det var så vores første challenge video. Vi kommer nok til at lave flere i fremtiden. Tak fordi I så med. Junior Brothers. Junior.